Så er der ellers compressionsystemet ICS. Og det er et compressionsystem, der er let. Det er vist det letteste compressionsystem, man kan få, andet end de der midtrækker. Det er netop et compressionsystem, hvor du har en lang bold eventuelt, eller man kan også få dem med en kort bold. Men det er et compressionsystem, hvor det er, at du tager, stikker bolden ind i bunden af din forgaffel og hele vejen op mod til her, eller i det her tilfælde, så stikker du bare op, og så sidder den hernede fra og hele vejen op. Så i hvert fald ved Loggi, der mener jeg, at compressionsystemet hedder ICS Loggi, fordi de har deres egen version af det med den her meget lange bold. District, de kørte i hvert fald tidligere med en forgaffel, hvor der er, at der var et stort hul hernede, og man så skulle have en bold hele vejen op igennem. Det mener de er gået væk fra, men man kan jo stadig godt finde de her forgaffler, hvor der er, at man skal have en bold, en cirka så lang bold, der kører op i toppen her, så mener der var fuldstændig flat heroppe, og så med et hul, hvor du så kører den op, og så ellers op i baren, hvor der skal sidde en starnut igen, man kan ane den herinde. Der skal sidde en starnut op i din bar. Hvis der ikke sidder en starnut i din bar, så kan du ikke bruge det her compression system. Ja, det kan du så godt alligevel, fordi du kan købe en starnut og proppe i din bar, ligesom du kunne putte den i din forgaffel. Du skal bare lige være klar på, at de skal som regel gerne være lidt større. Og jeg kan se her i hvert fald, at den størrelse standard, der kommer i den her, er den samme størrelse, som der kommer i den her. Så du kan godt bruge den samme slags, som der kommer i en almindelig 28 mm størrelse. Men det vil nok være lidt bedre at have nogle, der er lidt mindre til forgaflen. Men i hvert fald, dem tager du også bare og banker op i din bar, men sørg for, at du ikke banker den for langt op, fordi så vil din bold ikke kunne nå. Så det er meget vigtigt, at du banker den så langt op, som det sådan cirka fylder så langt, som din forgaffel nu engang vil sidde op i baren, når der du har sat det hele på uden compression. Jeg prøver lige at se, om det er, at prøv lige at sætte baren på og se cirka, hvor langt det er, den går op. Så her, den går sådan et stykke op, så den her, den sidder altså, ja, cirka sådan et stykke oppe i baren. Ja, det var fint, det er den her i hvert fald, men der er lidt forskellige størrelser, og det kan godt variere lidt med, hvor langt du skal banke den op. Så prøv lige at undersøge det inden ved at samle det uden compression, og så se, hvor langt den stikker op, og så skal du banke standarden cirka så langt op, gerne lige en lille smule længere, for at du faktisk kan presse det hele sammen, fordi når det er, du sætter det hele sammen, så kan det godt give sig, og så kan din forgaffel godt komme lidt længere op i baren. Men med det her compression system ved ICS, der er det bare en helt almindelig clamp, du putter på, så det vil sige bare en eller anden en dobbelt clamp, eller M2 skruer, 3 skruer, 4 skruer, som der ikke er ICS. Så kommer vi til det compression system, der hedder ICS, som jeg snakker om, du netop ikke skal bruge til de andre. Og det er simpelthen fordi, det er selve clampen, der indeholder compression systemet. Det her, det er en Proto Clamp med Netto klistermærker på. Jeg ved ikke, hvorfor de er på, men det er det. Man kan se herinde i, der er der sådan en kant rundt inde i clampen. Og på den kant, der skal der ligge en plade, som der fylder hele hullet ud, som der har et hul ind i midten. Og der skal du så bruge en forgaffel med en standard i, og den stikker du så op i. Og så kommer den til at sidde nogenlunde på den her måde. Det kan man ikke se så godt, men der kommer forgaffelen til at sidde sådan lige under den kant, du kan se inde i clampen. Hvis det er, at forgaffelen den stikker længere op, den her stil for eksempel, det kan man ikke se. Men hvis der er den stikker længere op i den plade, der sidder, eller ikke pladen hedder det, den kant, der sidder inde i, så skal du putte nogle spacers på hernede i bunden, som det er sådan nogle små rørstykker, du sætter ned over, og så sætter imellem clampen og så headsettet, sådan så at clampen den presser ned på de her spacers, som så presser ned på headsettet. Og alt efter hvor langt den stikker for langt op, så skal du så putte så mange spacers eller så store spacers på, så det passer. Så, men det compression system, der tager du også bare bolden ned igennem det her hullet i pladen og så ned i forgaflen, og så tager du også bare og skruer det sammen, og så putter du din bar på, og så sætter den over sig, den kunne ikke sidde på, fordi der er spacer i. Og så sætter du også bare det hele på her, bum, og så strammer du ellers clampen, og så
så er det good to go. Det er du så ikke helt, fordi at hvis der er din bar, den har en sliske, der stikker op. Man kan se, den har sådan en hak op. Det er altså ikke mig, der har været dårlig til at skære det af. Det er fordi mig, der har været dogen, og ikke skære hele vejen op til det, hvor der er den her sliske, den stoppet. Der er så en sliske den her bar, og det er simpelthen bare, at der sidder sådan et, der er skåret. Ja, den bredde, som man kan se, det her lille mærke og hul er. Den bredde havde den her sliske, så der bare gik sådan det har været en 5 cm eller sådan noget op i baren i den ene side. Og så side, den er rund, den har ikke nogen side. Ja. Det gik i hvert fald op i baren. Og så det som jeg prøver at forklare her, det er simpelthen, at du skal ikke have en sliske i din bar, når du bruger ECS, fordi ECS-klampen, den vil presse ind på den her sliske ind på din bar, som der vil presse slisken sammen, og derved vil energien fra din klamp blive brugt til at presse din bar sammen, hvor slisken er, og ikke på at holde baren fast, og det vil sige, at du vil på et eller andet tidspunkt kunne risikere, at din bar rører ud af din klamp, mens du kører, på grund af, at du har en sliske. Så derfor skal du ikke bruge en sliske. Hvis der du har en bar med en sliske, betyder det ikke, at du skal købe en ny bar. Du kan skære i din bar, skære simpelthen den her sliske af, men du skal så være opmærksom på, så får du selvfølgelig en lavere bar. Så hvis du rigtig godt kan lide den højde, og måske ikke kan køre med en lavere bar, ja, så må du så købe en ny bar, men ellers så kan du skære af. Det har jeg gjort med min, og derfor har jeg nok set, hvis I ser mine videoer, jeg kører med meget lav bar. Jeg kan godt lide en lav bar. Det var sådan lidt omkring det, så jeg håber, at videoen var nyttig, og jeg håber, at nogenlunde kom ind på alt, hvad man kan komme ind på. Som sagt, så er der lidt forskellige variationer af de forskellige compression systemer, alt efter hvilke firmaer du køber fra, eller køber del af, mærker af delene, men de er som regel gerne meget standardiserede, så der burde ikke være det helt store, andet end med District og Lucky. De har en stor forskel i deres ICS, men District er vist nærmest gået helt væk fra ICS, så det burde ikke være noget problem. Se på, hvilke compression systemer der er, at dine dele er kompatible med. Det står der som regel. Det i hvert fald Skate Pro, de skriver med, hvilke compression systemer delene er kompatible med, så der kan du i hvert fald se det. Det mener jeg også, de fleste andre shops, de skriver. Ellers så tag lige og undersøg det. Så lige og google bare delens navn med mærket, og så burde du kunne komme ind på deres officielle hjemmeside og se, hvad det er, det er kompatibelt med. Jeg håber, det var nyttigt. Hvis I gerne vil se en video på, hvordan man putter sådan en standard i, så kan det godt være, at jeg laver det på et tidspunkt. Hvis jeg allerede har lavet det på det tidspunkt, du ser en video, så vil der være link til det oppe i den her side af det. Så hvis det er, at jeg har lavet det, så er der link til det deroppe, og hvis ikke, jamen så skriv ned i kommentarfeltet, hvis det er, at jeg skulle lave sådan en video. Så kan det være, at det går lidt hurtigere, hvis der kommer en masse kommentarer om, at jeg skal lave sådan en video. Jeg laver nok alligevel på et tidspunkt. Hvis du godt kunne lide videoen, eller kunne bruge den til noget, må du bare meget gerne smide like. Hvis du er ny på kanalen, må du da rigtig gerne subscribe, og så også lige trykke på klokken, så du får en notifikation, når jeg uploader en ny video. Tak fordi du så med, og så håber jeg bestemt, at vi ses i næste video. Farvel.